Ja. Onsdag aften, efter at have tabt op i Aalborg, der bliver Peter Sørensen altså fyret. Var fyringen den rigtige? Jamen altså, AGF har selvfølgelig gjort deres overvejelser. Det spørgsmål, man må stille sig selv, det er, hvorfor venter man to kampe ind i en ny sæson? Fordi hvis snoren er så kort, så kunne man selvfølgelig også have gjort det i december, så man har haft lidt mere tid til det. Men jeg har jo altid sådan, at man skal have respekt for andre mennesker. De har selvfølgelig gjort deres overvejelser om, hvornår det rigtige tidspunkt var. Og så flader AGF ud i MOB, og så har man så tænkt, at det er nu der. Jeg kan godt give et bud på, hvorfor det skete på det tidspunkt. Men altså, vi er i gang med en runden rundt, men du må godt komme ind bag efter. Var fyringen den rigtige? Ja eller nej? Ja. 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 Skål. Det var den. Det var den. Og så kom med dit bud. AGF ville under alle omstændigheder smidt Peter Sørensen på porten til sommer. De havde så bare håbet, at han kunne holde kørende, så de ikke ville rykke ud. De tog ham til alvorlig samtale ved juletid efter de elendige afslutning på efteråret. Og der viste Peter Sørensen for første gang ydmyghed og sådan en vilje til at ville lytte til det og have nogle idéer til, hvordan de skulle komme videre. Der vurderede de så i bestyrelsen, er det her rimeligt? Tror vi på, at det kan lykkes for ham? Det gjorde de så, i håb om, at han så kunne køre foråret færdigt. Men da de så spiller fint mod SK, men de så flopper totalt mod AB, så er de jo ret for, at vi skal have et helt forår, som de sluttede efteråret. Og så var AGF rykket ud med et brag. Derfor var de nødt til at gøre det på det tidspunkt. Men det, jeg også bider fast i, og det gjorde I måske også, det er, at dagen efter FCK-kampen, der er Jan Christensen ude og siger, jamen, her går det fint. Der blev spillet rigtig godt i går, og vi er glade for det, vi så. Og så går der altså kun tre døgn i alt, ikke? Og så er han fyret. Hvad kan der være sket på de tre døgn? Men det er jo ganske naturligt. Det kan du spørge Lyngge om. Det ved han jo bedre end jeg. Altså, træneren har bestyrelsens tillid, indtil de ikke har den længere. Og sådan er det jo alle steder. Altså, selvfølgelig går man ud som direktør, eller hvem man nu er talsmand for klubben, så går man ud og bakker, giver træneren fuldstændig klar opbakning, indtil den ikke er der længere. Når den ikke er der længere, så fyrer man ham selvfølgelig. Så det er ganske naturligt. Det, der så er opstået efterfølgende omkring udtalelse, det synes jeg jo så har vendt det hele sådan lidt på hovedet, fordi da han så bliver fyret, jamen så er de alle sammen i klubben travlt med at rose ham. Spillerne stiller sig op en efter en og roser Peter Sørensen og synes, det er synd for ham. Brian Steen roser ham. Jan Christensen roser ham. Det er først faktisk i går, at Jan Christensen begynder sådan at åbne lidt op for posen for, hvorfor han er fyret. Og så alle dem, som ikke sådan har fulgt så meget med, de vil sige, hvorfor han blev fyret, de roser ham jo alle sammen. Det synes jeg måske er sådan lidt komisk, at det var tilfældet. Der vil jeg sige, der skulle man have bedt spillerne om at slet ikke kommentere på Peter Sørensen, og så er der en mand i klubben, der udtaler sig, Nick Schweiner. Det vil altid være sådan, at når det så sker, så er der lige pludselig nogen, som der synes, jamen det var rigtig, rigtig fedt, hvis det skete, men når det så sker, så får folk sådan en lille smule dårlig samvittighed. Og det tror jeg er helt almindelig menneskelig mekanisme. Det synes jeg, man har set i helt vildt mange klubber. Det der med hensyn til, at der virkelig har været opposition imod cheftrænere. Der har været rigtig mange spillere, som der har tårer, som der har snakket bag ryggen. Og så er der sådan lidt opbakning bagefter. Det kan jeg ikke forstå. Men det synes jeg er en lille smule tyndt af de spillere, som der vinder så meget om. Altså hvis man har en masse kontroverser med træneren, så står ved det. Så siger det egentlig okay. Han fungerede ikke sammen med os, han fik ikke det optimalt ud af holdet. Det er okay, han er blevet fyret. Der savner jeg lidt mod. Nu har jeg været med til 9 trænerføringer i AGF. Det snart var jubilæum. Og, ja, det er der. Og du er en af dem, der røg i svingen, ikke? Alle de andre gange er der altid nogen på holdet, der sådan virkelig er ked af det og siger, det er jo også synd, vi kunne godt lide ham, og han havde nogle gode kvaliteter, så det. I det her tilfælde havde Peter bare slidt så meget på truppen og på staben omkring truppen, at folk var virkelig, virkelig lettet. Altså, der var en helt opløftet stemning på Fredens Vang, da han var. Og det var der altså ikke, da du rejste. Der var mange, der synes, det var synd for dig. Altså, vi kan i hvert fald sige, det der kommer i går, da Jesper Fredberg bliver spurgt om, hvad der nu skal ske, hvad skal der til nu. De første tre ord, han nævner, det er humør, gejst og smil. Og det siger jo mere hvad der ikke har været der i forvejen, og hvad man gerne vil have bragt ind for at få den der trup til at løfte sig. Og det vil jo sige, at der behøver man ikke at sige meget mere end det der. Man siger også, nu er der ikke længere noget, man ikke må sige. Det er et af de første alvorlige signaler, man får som ledelse i en klub. Det er et af at tabe nogle fodboldkampe i en periode. Men hvis man får en fornemmelse af, at det bliver sådan noget godt noget omkring spillerne i kamp, og den der, som du siger, glæden og så videre, som Fredberg har sagt, at den ikke helt er til stede, og man ikke rigtig kan mærke, at der er energi nok i holdet. Og så kommer en træner jo til, at han kan stå på hans hoved så. Hvis man har nået dertil, så er der næsten ikke noget at komme tilbage med. Fordi noget fodboldspillere, de er rigtig dårlige til, det at gøre sådan der. Altså,
når et hold er ude og taber fodboldkampe, så vil de sådan meget gerne i starten, så tager de noget på, så man på et eller andet tidspunkt, så vil de gerne få flyttet aben et andet sted hen, og den ender jo så almindeligvis ved træneren. Og lige jeg vil gerne opponere en lille smule imod det, som du siger, Lynge, forstået på den måde, at nu har du siddet i den der ledelsestol i rigtig, rigtig mange år. Jeg har selvfølgelig også været cheftræner i en del år, men det er jo ikke kun spillerne, der er dårlige til det. Altså, hvor mange cheftræner har gået ud efterfølgende og holdt hånden op og sagt, jamen, jeg var sgu egentlig også en stor del af det her. Hvor mange ledere har gjort det? Altså, jeg vil sige, du kan sagtens sige, fra din stol igennem så mange år, spillerne er dårlige til det, men hold da helt op, hvor er cheftræner og ledelse også dårlige til det? Jeg sidste er nu ikke enig med dig i.